Du er ikke noget vej. Det er lækkert, vi sejlede i en Voi sø. Kom nu, mand! Ja, jeg skal også sejle. Ja, hvorfor du også tage en strøm eller sko af? Så kan jeg kaste ud, eller hvad? Jeg ser alle sejle, ikke? Hvor Jeg ser min? alle sejle, ikke? Jeg er professionel. Professionel. Jeg Kom til den her video. I dag, der skal vi sejler bare. Ja, det er fordi, der er så træt. Vandet det er varmt. Vandet føles varmt. Vandet føles varmt. Er nogen, der gider have en tang? Okay. I dag, der skal vi se, om vi kan finde Emil og Louis. Pilo, vil du have noget? Det var koldt. Pilo, vil du have noget? Au. Vi hygger. Vil du have noget, Kasper? Nej, tak. Kom nu. Nej. Spis. Hallo. Vil du have noget, Pilo? Tag din Det bid. er bare tang, mand. Kasper, tag din bid. Tag din bid. Tag den anden side så. Jeg gider ikke have den her. Fordi jeg gider ikke have... Jeg vil ikke blive syg, mand. Jeg kan ikke lide at blive syg. I dag, der var ude at sejle med den her grønbåd. Er det en anden? Hvad der er? Vil du af, jeg svår det? Den er også du på. Jeg skal ikke have den. Min posevold. Så. Det er sgu ikke min skyld, men... Vil du have noget, Pilo? Kom nu. Lad det være, mand. Fuck Vil du dig. have noget? Her. Hvorfor? Hvorfor vil du ikke, nogen der vil have? Jeg vil give jer noget gratis. Kom nu. Det var en aura-farming. Hallo, jeg sværger, jeg kan sutte på den. Der er ikke aura-farming. Jeg sværger, jeg kan sutte på den. Men jeg gider ikke. Aura-farming. Ikke. Nej, jeg giver det til mig i stedet. Aura-farming. Elias, vi starter med dig. Så starter vi med Hjalte. Vent. Jeg skal lige putte den i posen, som jeg siger. Jeg skal lige vide Så Hjalte. Jeg skal lige op og overfarm. Kasper, har du en mil? Kom. Ja. Har du en mil snap? Aura-farming. Ja, chill, mand. Og så er du P. Nej, men jeg er ikke færdig, bro. Oh my days. Og så sådan. Og så er vi lige der. What? Så er det dig. Og det var det for i dag. Tak fordi I så med.